Og så er der hi guys. Jeg har fået en ny telefon, så jeg kan lidt. Hvad man er? Hej, velkommen til den her video. Så der skal vi game lidt mere op. Ja, obviously. Her. Sådan. Så kan I høre mig. Så jeg tænker lige skal spille noget Bloxfruit. Men jeg tænker bare at uploade med lidt mere, så det er jo meget bedre. Jeg skulle ikke komme på det. Så jeg har fået gul. Ja, det er fint. Lidt fint. Faktisk en, der får grind. Bag. No way, han bruger Phoenix. Den er svær. Bro. Nej. Det er crazy, det der. Crazy, han bruger Phoenix. Fuck den. Hvor kæft den. Lad mig meget det der. Gerne have money. Guys, jeg prøver at få V2 med gul gold, eller jeg kan bare ikke finde ud af at udtale det, guys. Jeg er sorthuset, som I kan se. Jeg er rigtig broke. Hvad level jeg er i, så er det faktisk ikke så det er ret broke. Jeg ved godt, fordi jeg har bare sådan en helt sort face, men det er ikke engang meningen. Sådan så. Nej, jo. Så først skal jeg grind money. Det får vi 20. Ja, så skal jeg bare lave sådan nogle crystals. Min bedste ven gør nu. Nej. Men jeg kan lige sige, at min bedste ven har en YouTube-kanal. I måske også skal tjekke ud. Navnet er Doxy. Det går på YouTube-kanalen. Rigtig god. Han oplevede ikke så meget her for nylig, men jeg lavede videoer sammen. Altså sådan, han har ikke lige så godt kamera som mig. Han har en telefon. Tænker jeg, altså, den er meget god. Det er et meget godt kamera, bortset til mit gamle jo. Guys, kan man se hele mit skærm? Ja. Okay, by the way, guys. I ser det lidt mere skærmen, lidt mere sløret, end jeg gør. Så jeg ikke bliver angry. About headshot. Jeg prøver at få de der dojo bells. Så det var den første del med. Jeg tror jeg skal søge på YouTube sådan, how to get all dojo bells. Jeg har lige fået gul her i dag. Race. Ret cool faktisk. Det var sådan lidt ret cool race, føler jeg. Vi så kunne vi for vi det var det cooleste, det synes jeg. Lidt big horns, der bare lige kommer ud. Nu kommer der nok en eller anden pro og siger, what the fuck? Oh, what shown down show spirit?
I want to get the codes. Du vil se, jeg har fået fælde Hellfire Torch og Google, så det er ikke så meget, hvad jeg gør det. Man har nogle codes, man kan få, og den vil jeg faktisk gerne have lidt. Factory! Hvor jeg er nødt til at tage Factory. Ja, jeg slår bare. Literally, guys. Jeg har fået guld i dag nu. Altså, jeg vil rigtig gerne have en Buddha, så bliver det her meget lettere, guys. Kan du huske de der... Nogle gange så ser jeg sådan nogle livestream, hvor de siger, hey, chat, look at this. Og halens. Jeg kan ikke nå en ski. Jeg skal få... Jeg er ikke engang kommet over endnu. What? For hell no. Jeg skal rigtig godt gå cook. Hvor kan lave jeg ingen damage? Står det på os. What do you get? Eagle? Serious? Vi ser hende. Guys, jeg vil se, det er fordi, at det er meget svært, kan jeg sige, sådan, at få, hvis vi 3 for mig, jeg skal lige have 2 millioner, det er fint nok svært. Foran. Så er det bare videre på grinden. Det er ret dejligt, de her guys skal ikke hit mig, så jeg kan bare være i sikkerhed. Det er samme med deres, fordi jeg har ikke en Buddha. Jeg var bange for at døde med Hellfire Torch i hånden. Så var den Men heldigvis havde jeg light jo. Der kan man se. Jeg får 100.000 hver 8 ser op. Så cirka får jeg 8.000, ikke? Nå. Det er Bertie, de giver så meget. 1.000. Jeg synes, det er ret cool, at jeg kan two-shot dem. Så, au. Det er sådan noget, man gør i first heat. Grinder med sword. Med literally ingen Buddha. Så når man går i first heat. Det kan jeg gå for. Jeg kan huske, at da jeg startede på Bloxen, så spændt på komme til second heat for trade. Men det ikke. Altså, jeg er rigtig på her for nylig, og så ser alle de der noobs, der siger, er der min sound, og så siger Buddha, så har de noget trade og sådan noget. Så siger de, please. Jeg kan ikke gøre for, jeg ikke har så godt loot. Så siger jeg ligesom nej, og så jeg står jeg op på, og så er det sådan, please. Du kan ikke stoppe begging. Simpelthen. Helt tilbage først sige, står når du på at gå hen derhen, så står jeg sådan, please food, please food, please food, please food, please food. Lidt alle de er sådan. Jeg ser nogle gange sådan, at når Bloxus på mig skaber en. At den
jeg 5 level, så kan jeg Dragon Ball gå ud. Kom. Wow. Det vil sige en combo. Den her combo kan jeg 20 shot. Skal du se snipe? Holy snipe det der. Guys, du var ret irriterende, hvad jeg lige nu var sådan se på mig, prøv at få en video, prøver, altså. Det er bedre 20 for den passerende lige nu. Det må godt det, man bruger den der, så bruger man den her snakker. Så gør det. Man kan også bruge det med jammer. Først så bruger man den her, så bruger man den her 20 shell med den. Meget lettere. Meget lettere. Det lød som en reklame, jeg sagde der. Lauk. Imagine lige hele det der. Imagine hvis jeg ramte det der. Det er crazy. Hvis du kan hit den her combo. Hvis du kan hit den her combo, så er det crazy. Så hvis den er lige op i luften. Hvis de er oppe i luften, så er det en crazy combo hit. Hvis jeg skyder dem op, hvis du ikke den ned i jorden, så skyder du ned. Så skal de ramme, så skal de boom. Så er det bedre at grind med soul guitar lidt lige. Det sådan. Sådan ja. Guys, hvis du har set så lang tid af den her video, så vil jeg sætte meget stor pik på, hvis du subscriber eller liker til den her video. Jeg går hen og se nogle af mine andre videoer her. Det her på et tidspunkt det her shorts video, de bare går viral. Altså man kan literally, altså sådan, hvorfor kan man bare ikke se en video? Det tager længere tid, og det sker mere i det. En short sker der ikke så meget så kort tid. Den her update synes jeg er specielt sjov. Wait, a cursed caption is stadigvæk. Imagine hvis han er det. Nej. Stadigvæk er det crazy. Det er no way, hvis han er der. Så retter man op. Joink. Nej, han er der ikke. Hvad helvede? Og hvor langt er det? Han er meget slut. Er du så kørt? Så bange for at dø?
mobber på en måde stopper. What? Wait. 2 seconds. Jeg tror lige, det var den legendary sword dealer. Jeg ved ikke. Hvis vi spiller nogle rivals. Jeg skal lige floppy. Guys. Jeg har nok set mine andre videoer, men altså sådan, der har ikke haft frugtboksen på at se den her. Jeg tror, det ser mest cool ud. Så snart jeg kan, så skal jeg nok begynde at livestream. Jeg tror, det er et eller andet 50 subscribers. What? Jeg prøver rigtig meget at få levels her i... Okay, den er faktisk fin nok i. Det er ikke bare random loot, jeg bruger. Jeg bruger mit ultimate loot. Se ham. Let's go, man. Lækkers. Jeg tror lige, jeg ændrer lidt mit loot. Tænker du, hvorfor tager du flest? Fordi jeg er god med dem. Snor mig aldrig. Kom an. Død. Assassin Rifle er på med. Fisk i skade før jeg kommer den dunk. Yeah! Jeg ved ikke om jeg får det lidt. Nej, jeg vil rigtig gerne komme i. Det vi kan godt. No way han ikke kan se jer på computer. Min ven er lige præcis joinet mig. Han var bare lidt ringe til mig lige nu, så stopper min video. Guys, jeg er vildt ked af det, hvis han ringer os. Så jeg er i gang med at lave en video. Nej, for... hell no. Det er ikke bare en... Det er ikke bare som før. Yes, man. Jeg havde 10 HP tilbage, guys. Jeg er nødt til at gøre det her. Smoke grenade. Nu vil jeg ramme ham. Med til at ramme ham. Let's go! Daggers er OP, guys. Jeg vil godt have en pro, men jeg ikke killer ham. Han bruger snart. Fuck! Man. Hvad er det der? Det der bullshit, så laver han sådan et irriterende emote. Så skal vi se, hvad irriterende det er, når jeg smider smoke grenades.
Ja, ja. Loser. Han kan jo bruge sniper, når jeg bruger smoke grenades. Det kan, men det er bare svært. Nej, hvad? What? Han har skills med... Okay, nu kan vi se. Hvorfor? Shit. Jeg kan ikke komme ud. Det var egentlig en mur, eller hvad gør? Nå, går jeg. Jeg vil ind i en mur der. Okay, så nu er det bare at kille ham. Yeah, man. Så song it out. Jeg ramte ham. Crazy alligevel. Yes, let's go, man. Nu kommer jeg level up, guys. Jeg burde komme level up. Hvorfor kommer jeg aldrig level up? Kommer aldrig level up. Sammy. Hvad er der? Oh, hell no. Vi skal... Okay. Okay, I to kan gå sammen, okay? Jeg vil gerne være alene. Bro, why? Hvorfor går han væk fra mig, bare fordi jeg... Okay. Jeg går ind her, må komme med dig. De bliver cooked. Literally. Battlegrounds. Battleground. No, please. Puff. Arena. Det gør lige lidt færre. På begge to. En død. Den er fint nok. Easy. Shotgun, daggers, knife. Vi gør lige lidt mere fair. Okay, skal jeg bruge knife? Knife, guys. Kan jeg godt. Oh, what? Hvordan fik de ham? What? Det er crazy. Hvordan er han så god i så low level? Skal jeg gøre det? Det er det. Sådan. No way, de tager det her loot til mig. Rain of blue. Pow! Okay. Se, bror. Session rifle. Fuck de OP. Yes! Hvordan går det der med knife? Daggers, mener jeg. Lidt lige, jeg skifter mit loot. Vi skal gøre det færdigt. Jeg får en god fest. Se det her.
Han tror jeg er level 41. Det har bare været det easyste rundt jeg nogensinde har prøvet. Prøv at se der. Stop bare med assassin rifle og prøv at skyde. Det viser hvordan det. Duk, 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 duk. Eller stat på hende. Jeg er ikke bange for dem. Han er fluffy her. Og så cool tøj. Men interface. Husk mig ellers. Jeg har hele tiden tænkt på at købe et face, og så er det der. Ja. Man skal altid huske at give lusinger ihjel. Giv dog. Jeg er lige level 42. No. Hvor er jeg god nu? Hvad er det der for et skin? Nå, det kan hun ikke gøre for. Crazy. Nu ved jeg ikke, hvad hun er op imod. Jeg fisk, det med bedst med. Det eneste, der ikke er startloot, det er jo, der ikke er så smukke grenade. Ham der, vi spillede mod, de der, vi spillede mod før, de var ordentligt gode. For den ildene med der hele freaking fist. Okay. Han er de ordentligt gode, de skade 40. Wow, hun nåede lige backstab mig cool. Men det er det ikke. Det var det ikke cool nu. Nu kunne være. Du kogt. Lidt lige, altså, der bliver en issue rundt. Jeg kommer og killer hende med daggers. Yay! Vent. Man crystals og daggers use. Please. Hvad er det, du får? Rainbow. What the? Rainbow. Hvad er faktisk meget fedt. Jeg kan huske den her skal man faktisk købe sådan der. Men hvem købte den for Roblox? Hvad kan jeg claim alle de her ting? Claiming. Okay, så backpack. Ja, det der. Shop. 100. Hvad er det der? Gør den, så man kan få ind i. Så kan bruge den der på alle. Daily, what the hell? Så er det her for nu. Free. Sådan.
Jeg ved hvad jeg gør. Jeg går ind på Luxus igen. Jeg ved ikke, hvorfor Luxus gik for så for top. Jeg havde lidt en god gang, fordi det går. Lidt af fadelsen, så med den her ting op. Bare gå ned videre. Så der tror jeg, grinder her. Some boobs. Så bare tage grinds. Indtil vi så ud til det. Jeg kunne lidt ikke tage bare en food, jeg bliver skamet, det ved jeg. Jeg alligevel også for lidt ud. Og jeg havde ikke aura på, det var derfor. Jeg ikke lige forestille mig. Jeg må vise Shazam. Sing. Jeg bruger light til at komme på det fra mig nu. Stopper alligevel. Guys, jeg tænker, at lige nu er klokken med Chris, så er det for den video, du. Guys, jeg synes det. Håber du kan lide den her video, så hvis du kan så husk at smash et like, eller sæt stor pris, hvis du subscribede. Ses.